Jeg har en plan. Vi skrumper maden, fordi at hvis vi skrumper maden, så har de ikke noget at spise, og hvis de ikke har noget at spise, så flytter de. Og så har vi studiet for os selv. Men hvordan skal vi gøre det? Jeg skal nok tage mig af det. Ikke bliver bare her og holder nallerne for jer selv. Og så skal jeg nok tage mig af det. Ja, jeg skal bare lige tænke over noget.